De har. IKKE. Ikke. Hvad var drengen hed? Yep. Har en bil. Men de har. Nej. Har. Nej. Men. De. Nej. HAN. Her. Han har ikke et medie. Ur. Fin. Nej, pjatro. Vi har lavet. Jamen, du skal ikke sidde og kigge på dig selv der. Starter vi den igen. En. Hvad? KØRE. Køre. Tur. En køretur. En køretur. Hvor sagde du? Ja. Jeg sagde en. En køretur. Ja, du er god. Og jeg sagde dum. Det var rigtigt. Nej, du skal ikke fange de ord der, vel? Det måtte jeg jo ikke skrive ind i bogen, hvad skal? Det er bare godt, når jeg hælder. Og jeg havde ture, så. Far og mor har en. Jeg vil sætte på at sige, I har en dum bil. Du skal kun sige det, der står. Ikke? Men jeg nåede at sætte det tilbage. Du er pjatro. Kom. Nå, men DET. Det er ikke en ny. Men Nej. Den står der. Den er god. Ja. Jeg siger god. Den er god. Men den er god. God. Nu. Nej, det står der ikke. Ny. DO. Du. Du kan se. DEN. Den har. Nej, den har ikke. Den er her. Du kan se den her. Du kan se den her. Nu. Far. Nej. Far. Der er en bold over. Hvad står der så? Nå, der står der far. Ja, men det står der ikke der. Bibu babibu. Nu får. De en bak. TUR. Tur i bil. En bil. I bilen. Ja. De. Nej, det står der ikke, skat. Dem. Nej. Du gætter. Nej. ALLE. Alle. 5. Alle 5. Far og mor og Søren og Mette og Jep. Flot.
Så Det tager gør vi jeg. lyset Det er godt, jeg... igen. Okay. Nå. H-E-R. H-E-R. Her. Kør. Tur. Nej. De. Ja. De er i en ny Nej. B-Y. by. Hedder. Se. Se. Alle. De. H-U-S-A. Ser. Se alle de... Hunde. Nej. Huse. Ja. Og alle. De. Biler. Flot. Godt så. Der. Det er der rødt lys, og nu er der gul lys, og nu er der grønt lys. Ej, kun et grønt lys. Også. Så Ja. nu må du køre, mor. Og nu, Nej. også. Og Nej, så. så Og så. også køre nu. Nej, de. Ja. Du er ved at være rigtig god. Og så meget lak. Læs. Ja, vi er kun nået 7 minutter. Og hvad skal der stå der? Der skal stå 15. Åh! Nej, kom. Det kan du godt, det ord der. Du, Nej, de. de kører en Nej. og kører. Ja, kom så. Det hjælper ikke, du kigger under bordet. De kører. Lagt det mod. Og så, også er de ikke nu i i byen. En Byen. må Mere. nu er de der ikke fremme hus. Og der er rødt lys. Ej. Biba, biba, bu, biba, biba, bu, biba, biba, bu, biba, biba, bu, biba. Nå, nu står der 9. Nå, nu og der er ikke biler, og der er ikke rødt og grønt lys, men Nej, her. her er der en postkasse i sø, Men her er der en sø. is, Kom. is, Ja. is Ja. og se, også Og se der. der
er 1, 2 heste. Ja. Der er 3 heste. Nej. 1, 2, 3 Ja, men læs nu videre. og et føl. Ja. Nå. 1, 2 føl. 2 heste og et føl. Og i Det det hus kan... kan man Nej. få is. Ja. Og lagt det målet. Og der skal kun 10. Der skal 5 mere, så endelig står der vand. Ja. Kom. Lagt det målet. Kan du E-T. T-E kan du Kan du gætte? kan du dumme katte? Okay, kan du gætte? Kan du gætte det? Kan du gætte det? Ja. Kom. Hallo. Jeg kan den. Han. Mor. Bor i sin. Nej. Det Det. er G-U-L-E. god. Nej. G-U-L-E. Går. Gule. Gule hus. Jeg kan ikke se. Hvad? Jeg kunne bare ikke se noget derfra. Jeg vil gerne sidde der. Jamen, så sæt dig op. Men jeg gider ikke sidde helt der. Okay, nu kan de se mig ordentligt. Ja. Så er altså lige den her hætte på. Ja. Bare du læser, så er det også fint nok. Det er lagt det målet. Vi skal ikke fjolle, vi skal læse. Kan. Nej. H. H-A-N. Han Han. er 4 år. Og han er... Nej, står der ikke skal. Han er ikke noget. Han er... Nej. G-O-R. Gå. Kan ikke i skole. Er... Jeg kan... Er det... På en eller anden måde på at kunne... Kom så. Eller... Er... Det er til en. Kit. Det. Kit. Søren. Ja, det er Søren. Ja, Søren. Er... Nu skal du kunne det der ord. Det er til. Til... Det. Det. Jeppe Ølgaard. Er det far? Hun kan så C-K-L-E. Cykle. Cykle, og hun kan køre biler. Nej, bil. Biler. Hun kan Ej, nu pjatter du. G-O-R. går ikke i skole. Hun Nej. Er du Nej. næste middag der nu? Ja, det ved jeg godt, men du skal også have det der med. Eller det må være. Er
Det. Det. Mette. Er det. Søren. Er det. Mor. Flot. Skal vi lige tage en side nej. mere? Der står 15. Ja, det ved jeg godt, men skal vi så ikke